Rasmus, der var drama på i fredagens opgør mod Vejle. Har du fået pulsen ned? Ja, det er sådan nogle dage siden, men det tog lidt tid. Det var en super, super afslutning, rigtig, rigtig spændende, og selvfølgelig vildt ærgerligt, vi ikke fik 3 point, fordi det var meget tæt på. Hvordan har weekenden så været? Der har været fri weekend for spillerne. Hvad har du brugt den til? Jamen, jeg har været ude at se en masse fodbold faktisk. Både noget anden division og noget Superliga. Det er jo altid godt både at få noget inspiration, men selvfølgelig skal vi også kigge lidt på, hvad der er spændende spillere, der rører sig rundt omkring. Så det har været fint at få lidt tid til det. Næste opgave, det er så på lørdag hjemme mod Thisted. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, det bliver endnu en meget tæt kamp, som det jo har for vane at være i første division. Vi møder et hold, som har haft det lidt svært i foråret efter et helt, helt fantastisk efterår. Et hold, der har meget tydelig spillestil og klart koncept, som har bragt dem rigtig langt, og det har vi selvfølgelig forberedt os på, hvordan vi kan få lukket ned for det. Mod Vejle, som også spillede med en trebakkæde, der lykkedes vi rigtig godt i anden halvleg med at gøre ondt på dem, og det har vi selvfølgelig kigget på, hvad kan vi bruge derfra, og hvad skal vi justere lidt på i forhold til den kamp, vi skal spille mod Thisted på lørdag. Ja, og i forhold til spillertruppen, er næsten alle spillere også tilbage på plads. Hvad kommer det til at betyde for forberedelsen? Nej, men det betyder jo bare, det kan man jo se allerede nu til træning, at det betyder, at der er markant større konkurrence, end der har været på noget tidspunkt her i foråret. Og det gør jo både, at der bliver trænet rigtig godt, og folk gerne vil vise sig frem, men det skærper jo også alle, at der er den konkurrence. Og så betyder det selvfølgelig også, at vi undervejs i kampen har mulighed for at skifte ud, som vi også gjorde i Vejle, hvor vi så virkelig kan ændre kampen.